let's get into these nails. De har definitivt set bedre. Jeg vil egentlig bare lige starte med at fjerne den gamle nejlak. Fordi den skal bare af hurtigst muligt. Jeg har fået preppet min negle, og nu tænker jeg bare, at jeg vil gå i gang med designet. Jeg har ikke helt besluttet mig for, hvad det skal være endnu. Men jeg tænker bare at gå i gang, og så må vi se, hvad det bliver til. Her er, hvad jeg har lavet. Så jeg har bare lavet det der blå franske negle. Det ser lidt questionable ud lige nu, fordi jeg har kort negle. Men jeg er sikker på, at det nok skal blive fint, og den blomster på. Og jeg har tænkt mig at tage diamanter på. Just wait, it's gonna be fabulous. I promise you, I promise you. Nu skal jeg bare lige have gjort det hele med den anden hånd. Og så I'm ready. Jeg kan bare lige sige, det jeg har gjort indtil videre. Det er base coat, I did not do that. Okay, fuck. Godt, den spildte ikke noget. Okay, Builder Gel Clear. Og så har jeg faktisk taget den her lyserøde base farve på, og den blå ude franske negle, og så top coat på, og nu skal jeg bare gøre det hele over ved den venstre hånd. Okay guys, jeg har fået lavet det på begge hænder. Nu skal jeg bare have lavet designet, og jeg tænker at lave 3D blomster på these fingers. Jeg har lige formet den ene blomst. Det er lidt svært at se den, men nu vil jeg sådan farvelægge den. Og håber det bliver godt. Guys, I'm done with the nails. And they are so pretty. Jeg endte kun med til en diamant, og det var på blomsterne. Fordi jeg synes bare, det var fint med franske på resten. Yeah, let's finish this transition. Can't do it